holder altså bolden, får slået et indlæg. Så lurer de lidt på kontra Hillerød. Bold i dybden her til Olsen. Indlægsmulighed, så skal der komme en mand, og det gør der. Men kan der komme en afslutning? Det kan der. Men godt målmandsspil derinde, der giver lidt for kølet afslutning. Ja, prøver lige med en tunnel der, men... kunne ikke komme forbi. Lang bold op her, det er Alat Larsi helt alene og skal afslutte. Afslutter fint. Den er måske længere forbi, end jeg lige troede til at starte med. Jeg tror lige... Godt brudt her. Er Witt gået med op fra sin stopperposition. Der Flauri for den møde igennem. Afslutning. Tæt på scoring her for Der Flauri. Gode reaktioner dernede af Birksø. Dommeren kommer lige på tværs af sekvenser, som jeg mener, der hvor at de er oppe ved feltet, men så lige den sidste pasning ikke passer for Christian Lønstrups mandskab. Der Flauri her. Godt trækker Der Flauri, kommer forbi. Så vil de gerne have straffespark der. Jeg tror, der var en hånd på bolden, men ikke med vilje eller forsætligt. Det betyder det samme. Ikke noget dommeren gad at kigge på. Der er Flauri, er en kendt! Jeg tror altså, at den sejler op i krydset, den der. Men plads her, men så jogger han lige i bolden. Udmærket træk. Her er det Carstensen. Prøver afslutningen, og den er altså på vej ind i kassen. Men igen. Dårligt der er Nambishi, kommer der overlap. Godt forsøg, det er den fra Der Flauri. Det er den bedste spiller på Frøjkær kommer først på den der. Får den ikke videre. Godt nok. Det her er Hillerød. Der har vi en mand helt alene i dybden. Og så prøver han den yderside afslutning der. Og i det tæt på. Plads her til Scheibo alene med Birksø. Prøver afslutning, og det går ind. 2-0. Han er lige blevet skiftet på banen der.